Er du okay? Ja. Altså, jeg synes jo, på tør er meget mere end at køre med en seng. Nu sænker lige den her ned. Jeg vil gerne have, du sidder benet herud. Vi kan være det afbræk, patienten har for sygdom og nogle trælse ting. Bare lige de 5 minutter, vi har med dem at gøre. Stadig lige så svimmel, eller hvad hjælper det? Nej, jeg har det okay. Ja, det jeg synes, kommunikationen og det at være sammen med mennesket fylder mere end at køre patienten. Den praktiske del af det, det er jo der, jeg virkelig lærer og virkelig har noget berøring med det osv. Men jeg vil bare kunne flytte det til et andet niveau, ved at jeg har noget teoretisk baggrund omkring det. Og jeg vil have nogle flere redskaber at hive frem, når jeg blandt andet bliver sat i pressede situationer. Det kan også betyde noget, det her med, hvad er det, vi synes om hinanden? Så vil det jo ligge i baghovedet, det vi har snakket om inde i klassen, at det var måske en god idé, eventuelt lige at trække sig en lille smule tilbage, tage en dyb indånding osv. Det giver for det første patienten et plads, plus at vi har lige tid til lige at også få patienten lidt ned. Altså, der er også nogen af os, der vil være nødt til at have noget hjælp til lige at finde ud af, hvor skal jeg øve mig? Så på den måde, jeg synes, det er rigtig godt at få noget teori, i stedet for at man er lidt famler i blinde for at finde ud af at tilgå mennesker på den mest optimale måde. Klassen, ser du det? Ja, skide godt. Jeg kommer selvfølgelig til at reflektere lidt mere over tingene. Der er du stærk, ja, kan jeg mærke. Jeg tænker lidt mere over, hvordan det kan være, at patienten agerer, som de gør, eller reagerer, som de gør. Det er også nemmere, når man har nogle teoretiske principper, man går ud fra, så man ligesom kan prøve nogle ting af. Det her, det virkede ikke så godt. Hvad kunne være en god idé, måske lige at gøre anderledes næste gang? Det er det her, jeg vil resten af mine dage. I hvert fald indtil jeg ikke kan mere. Møder vi patienterne på en bestemt måde, så kan det være, at deres smerter er lidt anderledes, end hvis vi mødte dem på en ret så negativ måde. Umiddelbart har jeg ingen planer om at skulle stoppe med det igen. Det er noget af det bedste, jeg har gjort for mig selv, at blive portør.